hest. På en ungdom. Nej. Og de lever, der er sådan en de kom væk andet end det guld også. Så vender den rundt der. Ja, og de bliver ved med at løbe på siden af det også. Så de bare væk. De vil også bare væk. Ja. Og de er jo ikke rej for hest. Nej, ikke på samme måde som han var på den her. Jo, der er også det her, de har frem og baller hende. Det er helt sikkert forstyrret det, tror du det? Jo, det tror jeg. Det er hurtigt, at det kommer ind. Og de har store æbler, men også lidt for det. Så godt vi holde på dem. Det er jo da lige så. Også lige, men jeg har ikke styr på det. Det er ikke en styr på det. Nej, der går lige en stykke tid med, at man får sig samlet sammen til at få fat i alting. En ting er, at de løber, begynder at hoppe og bukke og stejle og danse, og det, så er det ikke sjovt. Nej. Det er godt. Det er rigtig det, det er virkelig. Og han begyndte også at stejle på, at han har aldrig været. Jeg var rigtig vant til at være sådan så meget, og så er jeg lidt chokeret over det. Det var en ny. Det har 200. Det bliver nummer 2. Igen. Anden bliver først. Så det er jo sådan lige nyt. Og den anden. Arizona igen her bliver 2. Andre var smutte. Ja, det har ikke passet godt. Se, der havde bare og så kom hjem, og hun kom videre med hendes liv også, altså finde fast sted at bo, og hun kunne få arbejde og sådan noget, ikke også? Så jeg tror, det er sat på standby i 3 år, ikke også? Det er altså lang tid, når man er nyuddannet også, sådan noget. Så hun nåede lige at få 3 måneder her. Det er langt. Hvad rider vi? L? A? Det er en LA, og det er en MB0. Jeg tror, det må en LA2. Ej, det skal langt. Det er fint, det er rigtig nat. Danerne, super. Ja, de er meget fint. Danerne er meget fint. Ja, virkelig. Det er jo rigtig godt lige med det kondant, der kommer i nat. Og ikke det så meget, men bare lige det der. Hvis der er rigtig at komme i nat.